Så starter vi med at varme op, og det vi skal igennem i dag, det er en blanding af lidt lower body og lidt core. Og vi får selvfølgelig også en lille smule upper body med i dag, men fokus er på, at vi får en lille smule syre i benene, og så skal vi arbejde med vores mave og ryg. Så starter med at varme op. Hovedet, vi starter helt op fra. Kører lige hovedet fra lidt fra side til side. Kigger op og ned. En halve cirkler. 4 mere. 3. 2. Og den sidste. Er det godt, så kommer vi op. Vi svinger lige armen. Den ene arm rundt til at starte med. Og modsat vej. Yes, og skifter arm. Svinger armen bagud. Og vi kører modsat. Super. Og så roterer vi fra side til side. Godt, vi bliver lige over vipper 3 små vip. Og skifter. Lige mærk det om ved ryggen. 3, 2, 1. 2 mere. Og den sidste. Super. Godt, vi kommer en tur hele vejen ned og vipper 2 gange og op og ret igennem. Så 2 ned. 2 op. Læner jeg lidt tilbage. Og vi tager den sidste. Yes. Godt. Lidt for hoften. Kører cirkel. Og så skal vi modsat. Lige få varmet kroppen op. 3, 2, og den sidste. Ja, går lidt længere ned. Samler lige hænderne her inde og imellem knæene. Og laver cirkelbevægelser. Først den ene vej. Og modsat. Rigtig godt. Godt, vi går lige lidt ned til fødderne, og så arbejder vi den ene fod, lige kører den rundt. Så. Få gang i fodledene. Og skift. Jeg tror simpelthen, jeg lige lægger den her ud til siden. Sådan. Super godt. Okay, vi skal lige sparke lidt frem og tilbage. Swinger benet frem. Støtter bagved. Hvis man kan vi lige komme op og klappe foden. Godt. 3 mere. Og den sidste. Jeg skifter. Op og klap foden. Stærkt. 3 mere. 3, 2, 1. Godt. Og vi kører lige bagud. Sparker lige skiftevis bagud. Så stræk benet bagud. Ja. Mærk det lidt her med bagdelen. 4 igen. 3. Op, og den sidste. Yes. Sådan. Hoftebreddes afstand. Så kører vi lige ned og sidder i en squat position.
Sidder ned her, godt med bagdelen, løfter den ene arm op, kigger op efter armen og skifter. Lige får rettet brystet lidt igennem. Skiftevis. Op og rotere. 4 mere af dem. 3. Og det er super. Og lige komme op, stræk benene igennem og hænge hernede. Og lige køre fra side til side. Og tilbage til midten, og så ruller vi langsomt op, hvirvel for hvirvel. Og lige få skuldrene hele vejen med op, lige rundt med skuldrene. 2 mere. Og den sidste. Rigtig godt. Samler fødderne. Vi starter med at få en lille smule puls op, så vi laver nogle jumping jacks. Godt op med armene. 10 mere. 9. Og 5. 4. 3. 2. 1. Godt. Vi løfter lige skiftevis. Knæet op. Lille smule hop. Ja. Godt. Så lige albuen med op. Skiftevis. Godt. 8 mere. 5, 4, 3, 2, og så løber vi lige en tur på stedet. Sparker os selv i bagdelen. En lidt puls på 20. Godt. 10, 5, 4, 3, 2 og 1. Super. Ryst benene lidt. Godt. Og det sidste, vi lige skal for opvarmning, det er, at vi skal ned med håndfladen og op og hop. Vi laver 10 af dem, så vi kører. Lille hop op. Vi tæller bare selv til 10. En lille eksplosiv øvelse. Ja. Godt. Og når vi har taget den, skal vi mærke, at pulsen den stiger lidt. Bredt afstand. Så kører vi en lille rotationsøvelse som den sidste opvarmning, inden vi går i gang. Og lige ned med modsat arm til modsat fod. Godt, tager lige 10 mere. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Og kom op. Yes. Godt, så starter vi. Jeg fortæller lige, hvad de første 3 øvelser går ud på. 3 øvelser. Hoftebredde til afstand. Vi starter med squat. Squat ned eller op. Man kan også i stedet for lave et lille hop på dem, som jump squat. Det er ikke nødvendigt, så I bestemmer selv, om vi vil køre dem med eller uden hop. Vi laver 15 af dem, så I tæller op til de 15. Efter den, så laver vi det, der hedder lunges. Træder frem og tilbage. I laver 20 af dem, 20 i totalt. Man kan også lave dem som hop. Enten uden eller med hop. Så 15 squat, 20 lunges. Når vi har gjort det, så arbejder vi sammen ned i en statisk position. Bagerste ben så langt ned, lige 2 cm fra gulvet. Så holder vi det her i 15 sekunder. Kom op, skifter til 15 begge sider. En lille pause, og så kører vi det igen 3 runder. Så, det er den måde, vi lige starter med at få gang i underbenene på. Så, ready? 15 squat eller 15 jump squat. Vi kører. Godt. Virkelig eksplosiv noget power eller uden hop. Når vi har taget de 15, så er der altså en lille pause. Lige ryst benene lidt, når vi er færdige med dem. Yes. Godt, så gør vi klar til nogle lunges. Vi har 20, enten hop eller uden. Vi kører.
Og bare blive ved, når jeg har taget 20 af dem. Så en god lille pause. Fortsæt. Bagerste ben så langt ned mod gulvet. Spænd op omkring maven, ryg. Ret lidt op. Arbejder med balancen. Godt. Færdig med at ryste benene lidt. Vi gør klar. Kommer ud i en lunges position. 15 sekunder ned og hold. På 3, 2, 1, go. Hold det her nede i 15 sekunder. Skal jeg syre lidt her i benene. Godt. Fem, 4, 3, 2, 1. Kom op og skift ben. Direkte ned og hold. På 3, 2, 1. Go. Statisk position. Godt arbejde. Spænd i maven. Klar. På 5, 4, 3, 2, 1. Og kom op og ryst benene. Klap jer selv lidt her på lårene. Der er en god lille pause. Tag lidt at drikke. Og gå lidt omkring. Pausen her er vigtig. Fordi vi skal lade op til runde nummer 2. Fuldstændig det samme, vi skal igennem. Runde nummer 2 vil vi kunne mærke det lidt mere. Begynder det at bide lidt ekstra. Godt. Træk vejret ind gennem næsen. Pust ud gennem munden. Så er vi ved at være klar. Hoftebreddes afstand med fødderne. Vi er klar til nogle squat. Enten jump squat eller almindelig. Starter om 3, 2, 1, 15 styks. Vi kører. Godt arbejde. Efter de 15, vi har en lille pause. Vi gør klar til nogle lunges frem og tilbage. Enten med eller uden hop. Vi starter om 5, 4, 3, 2, 1, 20 styks. Vi kører. Ja, tak. Godt at se, der bliver arbejdet. Godt klart. Hold ud. Op til de 20. Yes. En lille pause, inden vi tager de 15 sekunder statisk. Kan vi mærke lidt i benene? Vi starter om 4, 3, 2, ned og hold. 15. Come on. Bliv hernede. Hold det. Spænd lidt omkring bagdelen også. Så langt ned mod gulvet og hold det. 10 sekunder. Ja, tak. På 4, 3, 2, 1. Og skift. Er det der? Værsgo. Ned og hold. 15 sekunder. Godt kæmpe. Sidste 10. Go, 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 go. På 5, 4, 3, 2, 1. Og kom op. Ja, tak. Så er der pause. Ryst benene. Shake dem. Få pulsen lidt ned. Tag lidt og drik. Vi har runde nummer 3. Det er den sidste. Det føles da meget godt. Nu er vi i hvert fald så i gang med at få kroppen til at vågne. 30 sekunder, så starter vi igen. Det er lige bare lige dreje lidt i overkroppen. Hold lidt i gang.
Træk vejret stille og roligt. Godt, vi starter. Ready? Squat position. Vi har 15 styks. På 3, 2, 1, go. Tænk på, det er den sidste runde. Ja. Kan se, I gør det super godt. Klar til lunges. 20 styks. På 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Wow. Godt kæmpet. Bliv ved til en 20. Stærkt. Okay, 15 sekunder. Gør klar. Jeg ved godt, den bider. På 3, på 2, 1. Let's go. Ned og hold. 15 sekunder. Det her, vi kæmper. 5, 4, 3, 2, 1. Kom op. Og skifte. Og here we go. Ned. Da. 10. Godt arbejde. På 5, 4, 3, 2, 1. Og kom op. Sådan. Virkelig, virkelig stærkt. Wow. Okay. Jeg plejer altid lige klappe mig selv på låret, eller massere lidt. Og baglårene. Godt. Og lige kom ned og hæng. Stræk lidt op. Virkelig godt arbejde. Okay. Det næste, vi skal til, vi skal ned i planken. Vi skal ligge i 1 minut i planken. Vi har 3 øvelser igen. Så starter lige med at komme ned på knæene. 1 minut i planken, og hold den dernede enten på knæene eller på tæerne. Øvelse nummer 2. En V-ups kan laves på 2 forskellige måder. Enten her, løfte både overkrop og underkrop op, eller man kan sige arme og ben op samtidig. Eller tage 1 ben ad gangen og 1 arm. Dem laver vi 15 af. Efter den, så skal vi om og sidde og køre Russian Twist i 30 sekunder. Sådan. Så 1 minut i planken til at starte med. Ready? 3, 2, 1, vi kører. Spænder op, også omkring øvre ryg. Spænd lidt omkring bagdelen. Trækker vejret stille og roligt ind gennem næsen, pust ud gennem munden. Træner vi vores core. Så er vi halvvejs. 30 sekunder mere. Kæmpe for hvert sekund. Og der er 15 sekunder tilbage. Så er vi meget tæt på at være der. På 4, 3, 2, 1 og færdig. Yes, vi vender rundt. Kommer om og ligger. Klar til vores V-ups. Enten
begge ben og arme samtidig, eller et ben og en arm ad gangen. 15 stykker, vi er klar. Op og ned. Rigtig godt. Har vi taget dem? Kommer vi op. Gør klar til 30 sekunder. Twist. Starter om 5. Hælene i, eller løft hælene fri, og vi kører. Simpelthen roterer fra side til side. Retter op i lænden, lidt i ryggen, og bliver ved. Albuen godt ned. Halvvejs. Godt, fortsæt. Sidste 5 sekunder. 4, 3, 2 og 1. Yes. Godt kæmpet. Kører vi fuldstændig de samme øvelser. En runde mere. Gør klar til planken. Pausen den er kort. Ready? Starter om 3, 2, 1, go. 1 minut igen. Spænd godt op omkring bagdelen, op i øvre ryg. 1 minut. Træk vejret ind gennem næsen. Pust ud gennem munden. Vi er halvvejs. 30 mere. Godt kæmpet. Og de sidste 15 sekunder. Jeg tæller ned. På 5, 4, 3, 2 og 1. Stærkt. Godt. Kom om. Klar til vores V-ups. Single eller begge ben ad gangen. 15 styks. Er vi klar? Vi kører. Op og ned. Op til de 15. Super godt. Efter den skal vi lige op og sidde. Vi har vores twist. 30 sekunder. Jeg mærker det godt i mausen. Er vi der? 3, 2, 1. Vi gør. Fra side til side. Enten med hælene støtte i underlaget eller fri fra gulvet. Godt så. 15 sekunder mere. Sidste på 3, på 2 og 1. Godt arbejde. Yes! Det var den første runde af vores core. Vi skal til runde nummer 2. Den første øvelse, vi starter med, det er den, der hedder shoulder tap. Så der skal vi op i en høj planke at stå. Så jeg stiller mig op. Hænderne lige nede ved skuldrene, og så skifter jeg simpelthen lige med at løfte hånden op til modsat skulder. Shoulder tap. Pas på ikke at tippe for meget i hoften. Stå lige så meget I kan. Så der kører vi i 1 minut. Efter den skal vi ned i en Superman hold. Lægger jeg mig ned. Og så løfter jeg arme og ben op og holder her i 30 sekunder. Så jeg spænder omkring bagdelen, løfter armene op, holder nakken lige. Og bliver der i en statisk position
30 sekunder. Efter den, armstrækninger, enten på tæerne eller på knæene, og det kører vi også i 30 sekunder. Næste 3 øvelser, 2 runder, bingo. Er vi klar? Starter om 3, 2, 1, shoulder tap. Vi kører. Lige op, rør modsat skulder. Kan lige blive op og holde det i 2 sekunder. Her har vi ikke for travlt. Godt. Og så er vi halvvejs. Tager 30 sekunder mere. Stærkt. Spænder altid lidt omkring bagdelen også. Vi nærmer os de sidste 15 sekunder. Så er vi der. På 5, 4, 3, 2 og 1. Lille pause. S. Klar til Superman hold. Det er den, hvor vi kommer helt ned og ligge. Ups. Lægger armene lidt fremad. Nakken holder jeg lige. Og så er vi klar til at løfte op. Starter om. Lad os se. 3, 2, 1. Og op og hold. Løfte benene. Løft armene fri. 30 sekunder. Spænd i ballerne. Godt, 15 sekunder igen. Vi nærmer os 10. 5, 4, 3, 2, 1. Og kom ned. Virkelig godt. Herfra skal vi op og gøre klar til nogle armstrækninger. I 30 sekunder på knæene eller op på tæerne. Vi starter om 8 sekunder. Spænder vi op igen. Ready? På 3, 2, 1. Så kører vi. Godt ned og løft op. Pust ud. Halvvejs. Godt kæmpet. 5 sekunder. På 3, på 2 og 1. Sådan. Ja. Kom godt tilbage med bagdelen og lige stræk armene lidt frem og slap af. Giv jer selv lidt ro, inden vi starter runde nummer 2. Yes, og bare lige komme op. Lige skuldrene lidt rundt. Og lige twiste lidt. Runde nummer 2. Gennemgår lige øvelserne igen. Vi har vores skulder. Tap op i den høje planke. Så har vi vores Superman hold, hvor vi bliver nede, løfter, ben, arme fri, og så har vi vores push-ups. Godt, 10 sekunder til start, så gør vi det igen. Hænderne i gulvet, lige ned omkring skuldrene. 3, 2, 1, vi kører. Skuldertap. Spænd op. Her har vi god tid. Stærkt gået. Jeg kan fortælle, at vi er halvvejs. 30 mere. ...15 sekunder igen. Kom. Kæmper lige til de sidste her. Sidste 10.
5, 4, 3, 2 og 1. Godt. Et lille hvil. Superman hold. Vi nærmer os. Kom bare ned og læg. Ready. Armene, slap lidt af i dem. Læg dem fremad. Vi holder nakken lige. Godt. På 3, 2, 1 og løft. Her der får vi også lige aktiveret vores bagdel, baller, lænd. Godt op. 30 sekunder. Halvvejs. Klar til de sidste 10. På 5, 4, 3, 2 og 1. Ja, langsomt lige kom op. Så skal vi lige have vores armstrækninger i runden her. Godt. Klar. 4, 3, 2, og så kører vi. På knæ eller tær. Spænd godt op i kroppen. Og vi er halvvejs. 15 sidste. På 5, 4, 3, 2 og 1. Yes. Super godt. Bare bliv hernede. Lige slap lidt af. Giv kroppen lige lidt ro. Det er godt. Vi kan også lige vende rundt. Fordi den næste øvelse, der skal vi ned og ligge på ryggen. Vi kan slappe af i vores skuldre. Så den næste øvelse her, der lægger jeg mig ned. Jeg løfter benene op. Og jeg kan vælge at sænke begge ben ned og op. Eller et ben ad gangen. Leg lift. Så den her arbejder vi med i 30 sekunder. Efter den, så har vi i 60 sekunder. 30 sekunder har vi det, der hedder Hollow Hold. Nu holder vi den her vej. Hvis den her øvelse bliver for udfordrende, så bøj benene, tag armene ind foran i stedet for, spænd i maven og hold den her. Enten her, eller stræk arme over hovedet og benene lige ud. I 30 sekunder holder vi den. De sidste 30 sekunder. Enten laver I de her bitte små crunches, eller herfra kom hele vejen op i en sit-ups og ned. Det vælger I selv. Så lad os starte med 1 minut leg lift. Ready? Kommer godt ned og ligge. Find jer til rette. Armene ned langs siden eller lige ned omkring bagdelen. Og 3, 2, 1. Vi starter. Pust ud på vej op. Et ben ad gangen eller begge ben. God tid her også. Og vi har 30 sekunder igen. Godt arbejde, 15. Så nærmer vi os på de sidste 5, 4, 3, 2 og 1. Sænk benene ned, slap lidt af. Træk vi vejret ind gennem næsen og munden, fordi den næste, det er den, der hedder Hollow Hold i 30 sekunder, hvor vi skal op i statisk position. Er vi klar? Om 10 sekunder, så starter vi. Trækker lige vejret ind gennem næsen og munden. Okay, 4, 3, 2, 1, så kører vi den. Vi holder den her, eller bøj i benene og tager armene fremad. Og løft overkroppen lidt op.
Halvvejs. Hold ud. Sidste 5, 4, 3, 2, 1 og sænk ned. Yes. En lille pause. Inden de sidste 30 sekunder, eller i hvert fald første runde her, starter enten sit-ups eller almindelige smoke crunches. Godt. Vi starter om 5, 4, 3, 2, 1 og kører. 30 sekunder. Godt. 20 tilbage. Og 5, 4, 3, 2 og 1. Ja, tak. Woo! Godt, det mærkes her i maven. Lige stræk benene. Træk vejret. Lad armene falde tungt ned. Og lige give jer selv en pause, inden vi starter runde 2. Vi starter jo det første minut med leg lift. Så vi bliver lige liggende her og slapper af. Også i skuldrene, slap af lidt der. Se hvad tiden siger. Ja, lige 30 sekunder mere. Og det er meget godt lige at give sig selv lidt ro, inden vi går i gang. Dybe vejrtrækninger ind gennem næsen og pust ud gennem munden. Godt. Benene op. Vi er klar. På 5, 4, 3, 2, og vi kører igen. Leg lift. 1 minut. Benene så langt ned mod gulvet, men hold dem stadigvæk fri. Ikke kom helt ned og give slip. Pust ud på vej op. – 30 sekunder mere. Godt, der er sidste 15. På 5, 4, 3, 2, og så kommer den sidste. Og et lille hvil. Er det godt? Næste øvelse, det er den, hvor vi kommer op i hollow hold. Løfter overkrop, underkrop op og holder. Statisk position på 3, 2, 1, go. Enten stræk det ben, stræk arm, eller bøj benene og put armene fremad. Halvvejs. Ti. 5, 4, 3, 2 og giv slip. Så har vi den sidste. Crunch eller sit-ups. Starter her om 10 sekunder. Godt, gør klar. 3, 2, 1, og så giver vi den lige lidt gas her til sidst i de 30 sekunder.
Godt, halvvejs nu. Og bliv ved. Og de sidste 8 sekunder. Kom, kom, kom. På 5, 4, 3, 2 og 1. Og kom ned. Lige stræk benene. Læg armene ned langs siden. Og træk vejret stille og roligt. Virkelig godt arbejde. Og bare bliv liggende. Lige se, hvad tiden den lige siger. Sådan, godt. Herfra. Prøv vel stille og roligt at komme op. Og vi vender lige rundt en tur. På alle 4. Så runder vi lige ryggen. Kigger ind mod maven. Og svejer og kigger op. Og rund igen. Og svejer og kigger op. 2 mere af dem. Runder. Og svej. Og den sidste. Rigtig godt. Strækker benene tilbage, tipper hoften ned, og det åbner op for brystet. Enten herfra, eller kan man komme længere ned og holde den her også. Mærk lige efter, hvor I har jer selv her. Og stræk armene godt igennem. Skuldrene tilbage. Yes. Og træk vejret stille og roligt. Hoften godt ned. Løfte. 10 sekunder mere. 3, 2, 1. Og langsomt ned. Sætter lige fødderne, tæerne i gulvet. Og herfra løfter jeg mig selv op. Læner tilbage. Bagdelen godt ned mod fødderne. Armene fremad. Sænker panden ned i underlaget. Og stræk her. Stræk ryggen godt igennem. Og bare giv jer selv tid. Træk vejret stille og roligt. Og kom stille og roligt op. Yes. Hele vejen op her tilbage. Lige kom op og stræk armene godt op. Læn os lidt over til den ene side. Godt sidestræk her. Ja, og skift siden. Armene op. Og sænk ned. Kom tilbage og sidde. Slap lidt af her. Og i skuldrene. Træk vejret stille og roligt. Og kør hovedet lidt fra side til side. Slutter vi lige af her, hvor vi startede også. Med lidt bevægelser herop ved hovedet. Stille og roligt fra side til side. Kigger lidt op. Og ned. 4 mere. 3. Og lige til sidst. Ja, det er godt. Og lige slap lidt af. Håber jeg altså, I har det fantastisk. Så vi havde fokus på at få lidt gang i lårbasserne. Lidt syre til underkroppen til at starte med. Og så sluttede vi af med core. Lidt træning her omkring. Så godt gået. Rigtig, rigtig godt gået. Så ønsker jeg en fantastisk dejlig dag. Vi ses. Hej.